Ja, og så også det, vi kom lidt ind på i artiklen også, det her med, at de her osteklokker, vi ender med at leve i, og ikke bare fordi, at de mennesker, vi omgiver os med, har nogenlunde samme holdninger som os, men også på overordnet plan, tænker jeg på sådan fra samfundsplan, at vi kommer til at blive lukket inde i nogle osteklokker. Echo chamber effekten, som også afspejler sig i sociale medier, ikke? Og den feed, vi får tilbage på vores sider, der hvor vi nu befinder os. De her algoritmer tæller på Præcis. og Præcis. regner ud, hvad vi er interesseret i, og giver os det samme Præcis. indhold, sådan så vi faktisk ikke rigtig får mulighed for at få testet vores idéer for alvor, eller vores tanker. Så, altså, så det her med den svære samtale kan både være i familien, det kan være i community level, altså på fællesskab, sådan for eksempel i muslimske miljø, men det kan også være på makroplan, altså på hele samfundsplan, hvordan vi omgås med mennesker, som er forskellige fra os og Ja, og hvor andre. meget vi sådan, altså reelt eksponeres, ikke bare i sådan noget karikaturformat, at ligesom, åh, de er også bare anderledes end mig, så dem gider jeg, altså de er mit fjendebillede, Så men her sådan er jeg reelt, fredet i min egen lille præcis. osteklokke, ikke?